Vi skal prøve at se på et hastighedsfilter. Og et hastighedsfilter, det er en måde at bruge både magnetiske og elektriske kræfter til at vælge ioner ud, der bevæger sig med en bestemt hastighed. Men lad os lige prøve at tegne det op. Vi ser på et område, hvor, hvor vi gerne vil have, at vi kun kan have partikler, der bevæger sig med en bestemt hastighed igennem. Jeg kan lige prøve at tegne sådan en partikel op. Den er her, og den bevæger sig i den her retning. Altså fra venstre mod højre. I det her område, der er der også et magnetfelt. Det prøver jeg lige at tegne ind her. Magnetfeltet kommer ud af siden, eller skærmen. Og det bliver markeret med alle de her små pilespidser. Sådan der. Og så er spørgsmålet, jamen, hvad bliver kraften på den her partikel? Og lad os prøve at se, om vi kan regne på det. Vi har, at kraften på en ladet partikel fra et magnetfelt er givet ved ladningens størrelse, gange med hastigheden som vektor krydset med magnetfeltet. Og hvis vi prøver at bruge højrehåndsreglen på det her, så kan vi lægge højre hånd op, sådan at fingrene peger retning af hastigheden. Håndfladen peger retning af magnetfeltet, altså ud af tavlen i det her tilfælde. Og så vil kraften, jeg kan lige prøve at tegne den op med grøn, den vil så være rettet nedad i det her tilfælde. Altså den her magnetiske kraft. Så lad os lige skrive FB her. Sådan der. Så hvis partiklen bevæger sig mod højre med den og den hastighed, så vil den have en kraft nedadrettet. Men vi kan prøve at gøre mere end det her, fordi der er andre kræfter, vi også kan påvirke ladepartikler med, og det der er en elektrisk kraft, eller kraften fra et elektrisk felt, vi kan lige kalde den FE. Den er givet ved ladningens størrelse gange med det elektriske felt. Og jeg tror, jeg glemte at se, om jeg havde en antagelse om, at det er en positiv ladning, vi ser på her. Godt. Og det, jeg så gerne vil have, det er, at den elektriske kraft bliver præcis så stor, så den lige præcis opvejer den magnetiske kraft, eller kraften fra det magnetiske felt på partiklen. Så den elektriske kraft her peger opad. Det er det, jeg har prøvet at tegne ind nu. Og så er spørgsmålet, hvornår, eller hvor stort skal det elektriske felt være, for at det er tilfældet, og i hvilken retning skal den være, skal den pege. Vi kan tage den sidste først med, hvilken retning den skal pege, fordi hvis vi har en positiv ladet partikel her, og vi skal have en kraft, der virker opad, så skal E-feltet også være rettet opad, fordi det er det eneste, vi ganger med. Så der må altså være et elektrisk felt her, der peger opad i det her område. Sådan der. Så fik jeg vist tegnet det fint ind. Og det giver så anledning til den her kraft. Det vi gerne vil have, det er, at hvis vi lægger de to kræfter sammen, så får vi præcis 0. Og lad os prøve at se, hvad det egentlig leder os frem til. Så samlet kraft. Det skal være 0. Og jamen, så må vi se på den resulterende kraft. Det må så være summen af den magnetiske kraft plus summen af den elektriske kraft, altså Q gange V kryds B plus Q gange E. Og det var også en vektor. Så hvis at alt det her skal være 0, så må jeg se, jamen hvad skal der så gælde omkring det her? Så vi kan jo prøve at sætte en 0-vektor ind herover, så har vi
Q gange V kryds B plus Q gange E. Og så kan vi se, at Q den går med på begge sider, eller bliver ganget på begge steder, og hvis Q ikke er 0, så kan vi fjerne den, og hvis Q er 0, jamen så er det stadigvæk 0. Så hvis effekten på en ladepartikel skal være den samlede kraft af 0, jamen så må det her også være opfyldt. Altså at vi kan lige tage E-feltet og flytte over på den anden side, så det bliver minus E, skal være lige med V kryds B. Og hvis vi gerne vil af med det her minus, jamen så kan vi bytte om på rækkefølgen af krydsproduktet, så vi har B kryds V. Så hvis det elektriske felt og magnetfeltet og hastigheden opfylder det krav her, så vil den samlede kraft på en partikel være 0. Og hvis den samlede kraft på en partikel er 0, jamen så bliver den ikke udsat for nogen acceleration, og dermed vil den bare bevæge sig i den samme bane, som den har gjort hele tiden. Så hvis vi prøver at tegne det her op en gang til, med at vi har et område, sådan der, med et magnetfelt, der kommer op af den. Så lad os prøve at se, hvad der sker. Så lige med at få tegnet det her helt færdigt. Sådan. Så har vi en partikel, der bevæger sig i den her retning. Og hvis den samlede kraft er 0, jamen, så vil bevægelsen bare fortsætte herhen af. Der vil ikke ske andet end det. Og det vil altså ske ved en bestemt hastighed. Og den hastighed kan jeg prøve at hive ud fra det her over ved at sige, jamen okay, nu ser jeg kun på størrelsen af tingene. Vi antager, at de alle sammen er vinkelret på hinanden, og så kan nøjes med at se på størrelserne. Så skal feltstyrken, altså E, være lige med V gange B gange V. Eller V skal være det samme som E delt med det magnetiske felt. Sådan der. Hvis vi så har, at hastigheden bliver større end af den her størrelse, altså vi ser på V større end E delt med B, så har vi, at lad os lige prøve at se herop. Kraften fra det magnetiske felt, den afhænger af hastigheden, og jo større hastigheden er, jo større bliver kraften, og kraften herop fra det magnetiske felt, den var rettet nedad. Så det vil sige, hvis vi har en hastighed, der er større end den her størrelse, jamen så vil partiklen bevæge sig nedad, og på et eller andet tidspunkt ramme kanten af beholderen. Og hvis vi har, at hastigheden er lavere end den her størrelse E delt med B, så vil vi have, at partiklen vil blive skubbet opad, og også ved ramme kanten af beholderen. Og det er praktisk, fordi på den her måde, så kan vi vælge de partikler ud, der har lige præcis en bestemt hastighed. Og så se, jamen, hvad er dem, der kommer igennem. Og lad os prøve at lave et lille eksempel med det. Vi kan se på et sted, hvor vi har et magnetfelt med en styrke på 2 gange 10 i femte volt per meter i z-retningen. Og så kan vi prøve at se på et sted, hvor det magnetiske felt har en styrke på minus 0,3 tesla i y-retningen. Og så må vi se, jamen, hvad skal hastigheden være, for at partiklen går uhindret igennem. En partikel, der ikke bliver afbøjet. Godt. Så
vi kan jo prøve at bruge den her formel fra før med, at hastigheden skulle være lig med det elektriske felt delt med det magnetiske felt. Og prøver at sætte det her op, jamen, så har vi 2 gange 10 i femte delt med 0,3. Og det skulle så meget gerne give os en hastighed, og det kan vi lige... prøve at se, om vi kan hitte ud af. Og vi skyder lige kanoner, eller gråsmål med kanoner, så vi tager Mathematica frem. Og ser, jamen, hvad finder vi ud af. Og det vi gerne vil se på, det var 2 gange 10 i femte delt med 0,3. Så det bliver en hastighed på... på 667 km per sekund, som de her partikler skal bevæge sig med for ikke at blive afbøjet. Og hvis hastigheden er større end det, jamen, så bliver det afbøjet til den ene side, og hvis det er mindre end det, så bliver det afbøjet til den anden side. Så det er et eksempel på et hastighedsfilter, og hvad man kan gøre med det.